Ja. Ja, det sker at spille sådan et spil, som vi plejer at spille i klubben. Det hedder Coolborders, og det er rigtig godt. Det er sådan Coolborders, det ser ud. Jeg glæder mig sådan til at prøve det. Det er så langt, som jeg har lavet. Kan jeg ikke få at gå lidt hurtigere? Gert, hvorfor har du egentlig solbriller på? Gert? Det er sgu da fordi, at du skal have noget spørg om, mand! Afsnittet blev præsenteret af Dørkarm.